Anders Skåbe, tosætsnederlag til Lia Liu. Hvad er det, der gør forskellen den i dag, sådan som du oplever det? Jeg tror helt besat, så får de flere bolde over, end vi gør. Når de kommer ind på nettet, så får vi ikke drejet den lige så godt, som de får drejet os. Så vi kan ikke helt få det dræbt. Vi prøver at begynde på at slå nogle drop og nogle cut og stik, men de er med gode til at slynge os fra side til side. Og så har vi ikke særlig mange point i vores egen sav. Det ender med at koste lidt. Det ser ud til, at I ellers vælger de rigtige løsninger og sørger for at holde dem i gang hele tiden osv. Hvor frustrerende er det så at stå derinde og så ligesom opleve, at det måske ikke virker? Det er super frustrerende, fordi at vi vil gerne løbe langt med dem, men vi kommer til at bruge flere kræfter, end de gør. Det er pisse irriterende, at vi smider den jo ikke, men vi spiller egentlig godt. Vi forærer bare nogen, så har vi et smash i nettet, vi fejlkender baglinjen, vi har drop ud og sådan nogle fejl og to returfejl. De laver ikke 5 uprovokerede fejl i hver sæt, som vi gør, og det er bare konsekvent forskellen.